Pechard skyder lige på Tibor Ivanišević. Tibor Ivanišević snupper om Mendy Gear. Der kom der en redning mere fra ham. Døj. Den kom han tilbage og fik fat i Ivanišević. Og en griber. Morten Junker, som begge hold spiller i dag. Ser I så... Og Ivanišević. Oh, det er godt bo spiller der.